så? Stop. Du er altså meget til at holde op med det larm, det er. Prøv lige at tage dem af en gang. Prøv lige at slukke en gang. Hvad så? Jeg synes, I skal prøve at tænke over, hvor meget I larmer. Ja, altså, det ser også. Er det irriterende, eller? Det er hammerligt irriterende. Og om natten også. Om natten også. Men det er vi ked af, det. Ja. Fordi at en ting, det er, at de kører lovligt, det må I gerne, men hvis der politi kommer, så ved jeg også, hvad der sker, ikke? Og dem gider vi også ikke blande ind i det. Fordi I er søde unge mennesker, og det er bare pisse træls. Men hvorfor gør I det? Er det sjovt, eller hvad? Det er det, vi brænder for. Ja. Men hvorfor gør I det lige hernede så? Hvorfor gør I ikke over en mark? Hvor Det kan ikke hyggetur. Ja. Og det synes vi også, det er fint, og det skal man også have lov til, men det er bare træls, at det er virkelig, jeg ved ikke om det var jeg i nat, men i hvert fald var det i nat. Og nu er vi nogle gamle folk, kan jeg godt kigge ud, men at vi agerer sådan, og det vi har også selv været unge engang. Ja. Men altså, det har jo en kant, ikke? Og det skal I bare vide. Og vi truer ikke med noget som helst, overhovedet ikke. Nej. Men vi vil hellere snakke med jer om det, og så sige, ved du hvad? Så skulle vi jo finde et sted, hvor det ikke var så mange mennesker, der lige skulle sove om natten. Så det var en positiv påmindelse, at vi gerne vil selv sige til jer, at vi er ikke de eneste, der har lagt mærke til. Nej, det er faktisk rigtig mange hernede, der har. Så og der er bare ikke rigtig nogen, der tør at sige til jer. Det kan jeg hellere gøre, end at der er nogen, der ringer til politiet, for det kunne jeg ikke selv finde op, men og så kom de jo ned, og så pylte de jo skraldte dem med. Og det er heller ikke så sjovt. Nej, det er så hvad er det, der sidder? Nå, det er lys, du har der foran. Ja. Ikke? Ja. Og kamera har du også med? Ja. Så hvis vi ikke opfører os ordentligt, så har du det på video. Nej, det er ikke sådan, det er hurtigt. Nej, det vil jeg da ikke. Det er mere sådan minder og sådan. Ja, det er så fint. Men det var en Ja, vi forstår det godt. Og ellers er det der nogle fine motorcykler. Og du har leget jul allerede? Ja. Hvad? Hvorfor så? Har du leget jul allerede? Ja, men det er da også fint. Altså, nu kan jeg da godt følge jer lidt i det. Men det er bare meget larm. Ja, vi forstår det godt. Yes, men god søndag for os alle. Ja, og i lige måde.